Velkommen på Institut for Fysik og Astronomi. Vi skal på en lille gåtur, så du kan få et indtryk af stedet og hvordan det er at være studerende her. Førsteårsgangen ligger på anden sal. Som førsteårsstuderende bliver man tildelt sit hold og får sit stamlokale allerede på første dag. Her sidder de studerende og arbejder, mens andre har holdundervisning. I holdundervisningen træner man opgaveløsning, lidt som man kender det fra gymnasiet. På 4. etage er biblioteket. De fleste fag på studiet indebærer ofte hjemmearbejde i form af regneopgaver, afleveringer og rapporter. Mange vælger at lave dem i selskab med holdkammeraterne eller i mindre studiegrupper. Rundt omkring på instituttet kan man finde læsepladser, der både kan bruges til at læse pensum og gruppearbejder. På biblioteket sidder der næsten altid folk og arbejder. Det er typisk her, mens der arbejdes sammen for at lære pensum, at mange venskaber bliver til. På 5. etage ser vi en typisk kontorgang. Her sidder både undervisere, forskere, postdocs, Ph.D.-studerende og instruktorer med åbne døre. Du kan altid stikke hovedet ind. Hans, som sidder her, er for eksempel professor i eksperimentel kernefysik og uddannelsesansvarlig for uddannelserne på instituttet. På 5. etage er nogle Ph.D.-studerende i gang med at lave eksperimenter på ELISA. ELISA er den første ionlagring i verden, der udelukkende benytter elektrostatiske elementer til styring og fokusering af strålen. Så går turen videre til 3. etage, hvor der er mange gode kroge til at sidde og snakke om både fysik og tilværelsen som studerende. I fysisk auditorium foregår de klassiske forelæsninger. Her har forskere god plads på tavlen til udledninger og dyb forståelse af fysikken. Lige nu sidder hele første årgang til forelæsning i relativitetsteori og astrofysik. Et hold 3. års studerende sidder og laver nogle målinger. Eksperimenter er nemlig en stor del af fysik. Derfor gør vi meget ud af laboratorieundervisning og træning i at udføre eksperimenter. Nogle af de vildeste eksperimenter foregår i vores forskningslaboratorier, der ligger i kælderen. I løbet af en studietid får man mulighed for at deltage i forskning, blandt andet som led i bachelorprojekter og specialer. Et af disse laboratorier er de 2 kæmpe partikelacceleratorer, Astrid og Astrid 2, placeret under jorden. Det er en af Nordeuropas største partikelacceleratorer og en del af et stort internationalt forskningscenter. I acceleratorerne bevæger elektroner sig rundt næsten med lysets hastighed. Herved udsendes der intens lys, kaldet bremsestråling. Denne stråling udnyttes i en lang række eksperimenter af forskere både fra Danmark og udlandet. Kun et par skridt fra Astrid finder vi Mars-laboratoriet. I Mars-laboratoriet er der en kæmpe vindtunnel, hvor man kan genskabe Mars' atmosfære med de temperaturer, lys og vindforhold, der findes på planeten. Her kan man blandt meget andet studere de ekstreme støvstorme på planeten. For eksempel står der i dag instrumenter på Mars, som først er blevet testet i vindtunnelen for at sikre, at de kan holde til de ekstreme forhold på planeten. Helt oppe på 7. etage finder vi fysisk kantine. Her kan du nyde en af byens bedste udsigter, mens du spiser din frokost. Kantinen har altid et udvalg af måltider til studierimelige priser. Det er både de studerende og ansatte, der spiser i kantinen. Så her får du altså også mulighed for at sige hej til dine undervisere. Fra altanen er der udsigt over Aarhus Bugt og helt til Samsø. Du kan se ud over Midtbyen og spotte mange af de ikoniske bygninger, Aarhus er kendt for. Herinde er informationen, hvor du altid kan spørge om hjælp. Længere hen ad gangen finder du studievejledningen for de studerende på fysik og astronomi. Du kan altid skrive til den eller booke et møde. Her sidder en af vejlederne klar til en samtale med en studerende. Vi slutter med fysisk fredagsbar, hvor man ovenpå en lang uge kan nyde en øl eller en sodavand med ens medstuderende. Det hænder ofte, at man møder en underviser eller 2 i fredagsbaren. Der er musik, brætspil og drikkevarer til yderst studievenlige priser. Når der ikke er fredagsbar, bruges lokalet ofte til samarbejde og hygge.